Når man kigger på de tre globaliseringsopfattelsesteorier, så starter man med at kigge på globaliseringsoptimisterne. Når man er globaliseringsoptimist, kigger man på globalisering med samme øjne, som liberalisten gør. Man fokuserer på en verden, eller at verden er blevet til, det gode sted, det er blevet til, på grund af den frie handel, som er kommet efter 2. verdenskrig. Altså, at man igennem en globaliseringsoptimist, altså når man kigger igennem, man har brug for mere globalisering som globaliseringsoptimist, fordi man har brug for flere eller man skal fjerne alle hindringerne, så der kan være mere fri bevægelse mellem landegrænserne for kapital, varer og tjenesteydelser og arbejdskraft. Og den anden globaliseringsmåde er globaliseringspessimister, og de er så nogenlunde på lige fod med en globaliseringsoptimist, men der hvor der er forskel på en globaliseringsoptimist og en pessimist, det er den måde man kigger på konsekvenserne på, fordi at man har en opfattelse som pessimist med, at vi vil få større eller den økonomiske globalisering vil føre til større global ulighed. Og det vil så sige, at vores udviklingslande, de vil stadig forbi fattige, fordi at det er sådan de rige landes interesse. Og den her konsekvens kommer af den globale ulighed ved så at skabe, at vi får flere konflikter. Og man kan så sammenligne den her pessimistiske opfattelse af globalisering sammen med den marxistiske verdenssystemsteori. Og så tekstboks 7.5 viser så, hvordan den amerikanske sociolog og historiker Immanuel Wallerstein, som har udviklet den her Wallersteins verdenssystemsteori, hvor modellen viser, hvordan at man kan anvende den på den nuværende globale system, hvor at vi har stater, som er vist som demokratiske politiske systemer. Og som vi kan se her på skærmen, så består modellen ligesom af sådan 3 sammenkædede sektorer. Der er et center, og så er der en semi-periferi, og der er en periferi. Og inde i centret, der er der så de her NC'er, hvor det ligesom er deres hovedplads. Og det er sådan dem, der indebærer administrations-, og marketings- og udviklingsafdelingerne. Og så det næste step, det er så semi-periferien, hvor man finder de halvautoritære og de autoritære lande, som Kina og Malaysia. Og så også det elitært demokratiske, som er her Indien, og det er så de politiske systemer, og det er så her, hvor der bliver massefremstillet sådan industriprodukter. Og så i periferien, der er man sådan ikke rigtig præget af det elitært demokratiske politiske system, der er det sådan her flertallet af befolkningen, som er beskæftiget i landbruget. Og overordnet, så kan man så se i modellen, at det er sådan verdensteorien, der ligger vægt på den måde, hvor stærke stater fastholder andre stater i et ulægelig afhængighedsforhold. Ja, og når vi så kigger på de to, så er den sidste, det er skeptikerne. Og så når vi har kigget på, eller når man har set på, at optimisterne arbejder ud fra den liberalistiske tankegang, og pessimisterne arbejder ud fra den marxistiske tankegang, arbejder skeptikerne ud fra realismen. Selvom man er kommet langt med globaliseringen, mener skeptikerne, at staten og statens overlevelse stadig er det vigtigste. Globaliseringen mener de også, at det er noget, som staterne selv er gået ind for at skabe, som altså kunne gøre til en bedre marketingsplatform for politikere. Og det har vækket meget utilfredshed i de her skeptikere i nogle forskellige lande, som for eksempel Italien, hvor at det er partiet Italiens brødre, som er kommet til regeringen, fordi at politikerne har brugt for lang tid på at kigge ud af, så man bliver skeptisk og bruger sine realistiske øjne til at vide, eller til at se, at man skal kigge indad i landet, i stedet for at kigge så meget ud af. Ja, og det samme er så sket i Frankrig.